Kan man ikke se, når den er tænder? Men der er jo ikke noget med servering og alt sådan noget her, vel? Folk besviner sådan. Der er ikke nok. Så er det fedt. Det kunne da godt nå det. Jeg kan godt prøve det. Hvad kan du prøve det? Meget gerne. Fordi altså, hvorfor gør I det her, når vi nu har? Der er jo ikke nok af det, altså, der er som regel det skider jeg på. Skal jeg tage nogle solvander ind? Ja, det må du også godt. Altså, nu spiser vi først, kl. 7. Ja, så er det. Men selvfølgelig, hvis ungerne skal have noget, når de kommer, jo, så tager du bare nogle Glas, ikke? Man bliver med glas citron. Det er lime. Ja. Har vi fået det i gang med lime? Så bliver det ikke nok. Jo, det skal de have. Det kan du lige gøre på fingrene bag. Jo, kan du bare. Det er mine bag. Jo, det er sandt. Du har kun den ret ved. Jeg vil jo have den her glas alligevel. Nå, det kan jeg godt sige, eller hvor? Faktisk, vi ikke have plastikglas. Nej, men der er jo ikke nok alligevel. Så hvad skal det bare? Hvor? Det var en behagelig lyd. Det er almindelig. Ja. Alle almindelige kasser op først, og så bruger vi plastik. Jeg ved ikke, hvor mange der skal være. Du skal ikke fylde. Du fylder alle de almindelige kasser op, og så resten, det gør vi, når den kommer. Vi ved ikke, hvor mange der skal være. Du kan lige have noget hjælp. Jeg kan huske, at jeg gik blot til den med spritjækker, det Kirstens første fælder. Jeg vidste, at jeg kunne dulde smerterne forbi med det her lyske bokker, jeg havde dengang. Så klart som jeg kunne skikke på smerterne og undgå smerterne og ødelægge det. Det kan jeg huske. Så tager vi lige 5, Selma. 5 arbejde. Jeg ved det godt, det kan du ikke undgå, vel? Ja, kom så. Bare på... Vildt nok alligevel. Jo, jeg kan gøre én ting, altså. Yes. Når du gør noget stille, så kan du lige... Jeg vil også gerne have lige. Har du fået toilet, der læser vis? Så stiller du Nej, ikke helt. Ikke ordentligt. Er der film i? Så er det ikke lavt. Vi snakkede om så. Så bare lige, du kan. Er det ikke lige meget? 39 minutter tager den. For at være splads. Det er rigeligt. Det er rigeligt. For at være hvad? En lyn? Det er jo vildt. Tak. Det holder op. Og vi har Jeg tror ikke, det er sådan noget større. Ja, vi er slet ikke i det. Det er også lidt. Og så skal jeg tror, det er ikke det, Så er der skudt kontur. Kom så. Jeg fylder lige så meget op, som der er i den her, og jeg røg